Hej, jeg hedder Christian, og jeg vil gerne fortælle om cosinus, sinus og tangens ud fra enhedscirklen. Så cosinus, sinus og tangens bliver også kaldt for trigonometriske funktioner, fordi de har en masse med trekanter at gøre. Men måden man kan definere dem på, er faktisk ved hjælp af en cirkel, faktisk enhedscirklen helt bestemt. Så allerførst, hvad er enhedscirklen? Hvis man forestiller sig, at vi har et koordinatsystem med en x-akse og en y-akse. Og vi i det her koordinatsystem tegner en cirkel. Den her cirkel er en enhedscirkel, hvis den har centrum i 0,0, som vi ser her, og også at den har den egenskab, at den har en radius, som er 1. Så med de to egenskaber, der vil den her cirkel altså være en enhedscirkel i vores koordinatsystem. Jeg tager lige vores radius hernede i stedet for. Hvad er det, vores trigonometriske funktioner har med den her enhedscirkel at gøre? Det kan vi prøve at forstå ved at prøve at se på, hvad der definerer en cirkel til at begynde med. En cirkel er jo i virkeligheden bare en masse punkter, som der alle sammen har den egenskab, at de har den samme afstand ind til centrum af cirklen. Og alle de her punkter, de har jo hver deres eget koordinatsæt. Så lad os prøve at tegne et enkelt punkt heroppe på cirklen og give den et koordinatsæt. Det kan vi kalde for x, y. Og x og y skal jo opfylde den betingelse, at deres afstand ind til 0, når man finder afstanden fra det her punkt og ind til 0, så skal det altså være den samme afstand, nemlig afstanden 1 hele tiden, uanset hvilket punkt vi vælger på den her cirkel. Og det er jo sådan, at x og y, det er jo bare nogle navne, vi har givet de her to koordinater. Men læg mærke til, at vi kunne lige så vel have valgt at navngive vores koordinater på en anden måde. Fordi det punkt heroppe, det er jo også bestemt ud fra en anden betingelse. Man kan for eksempel vælge at tegne en linje fra centrum og op til det her punkt. Og sige, at den her linje, hvis vi så tegner den vinkel, som linjen danner ned til x-aksen, vinklen v her, så er x og y jo i virkeligheden fuldstændig entydigt defineret ved, at man bare siger, hvad den her vinkel er. Og måden, man så kan skrive det her koordinatsæt på en anden måde, er ved hjælp af nogle af de her trigonometriske funktioner. Så der er en x-koordinat, og der er en y-koordinat. X-koordinaten, den kalder man så for cosinus til vinkel v. Og y-koordinaten kalder man så for sinus til v. Det er simpelthen sådan, man definerer cosinus og sinus ud fra enhedscirklen. Så læg mærke til, det svarer altså til, at der hvor punktet skærer ned på x-aksen, kalder man for cosinus til vinkel v. Der hvor den skærer på y-aksen, kalder man for sinus til vinkel v. Og her har jeg tegnet punktet op i første kvadrant, hvor både x- og y-koordinaten er positiv. Men i virkeligheden kunne punktet også ligge herover eller hernede, eller hernede. Hvor at i det her tilfælde, der vil x-koordinaten være negativ, men y-koordinaten stadig positiv. Hernede er både x- og y-koordinaten negativ. Og herover er y-koordinaten negativ, mens x er positiv. Så cosinus og sinus kan altså både tage positive og negative værdier. Men generelt kan vi se, at siden de skal være koordinater til punkter på den her cirkel, og at cirklen har radius 1, så er det sådan, at cosinus nødvendigvis må tage værdier imellem minus 1 og 1. Så imellem 1 og 1 ligger cosinus til vinklen v altid, uanset hvilken vinkel man i øvrigt vælger. Og på samme måde er y også begrænset af plus 1 heroppe og minus 1 hernede.
Så sinus til v ligger altså også imellem minus 1 og plus 1 på den her måde. Så cosinus og sinus er simpelthen defineret ud fra enhedscirklen ved at markere x-koordinaten og y-koordinaten til det her punkt, når man i øvrigt ellers har defineret den vinkel og den linje, der går op for at ramme cirklen i det her punkt. Der er en tredje meget vigtig trigonometrisk funktion, som man kalder for tangens til vinklen v. Og for at kunne definere, hvad tangens til vinklen v er, så skal vi faktisk bruge lidt mere tegneplads her. Så jeg sletter lige det her heroppe et øjeblik. Lad os nu prøve at tegne en linje herude, som der er fuldstændig parallel med y-aksen her, og som tangerer cirklen i lige præcis det her punkt 1,0 herude. Så kan vi se, at hvis vi tager den her linje, vi tegnede før, der definerede vores cosinus og sinus, at vi faktisk skal tegne den linje videre ud, sådan så den rammer herude i sted. Hvad er det punkt herude, monstroser? Vi ved, hvad x-koordinaten er, ikke? Fordi x-koordinaten, den vil altid være 1. Det er det, der definerer den her linje. Det er, at det er den linje, hvor x-koordinaten altid er 1. Fordi den skærer x i 1 her. Og er parallel med y-aksen. Men hvad er y-koordinaten? Det er faktisk sådan, at vi kan skrive det her punkt heroppe som 1 for x-aksen og tangens til vinkel v for vores y-koordinat i det punkt, der er her. Husk på, det der var herinde, det var koordinatsættet cosinus v sinus til v. Og man har måske set tangens defineret på en anden måde før ved hjælp af en formel, og der har noget at gøre med cosinus og sinus. Og her kan vi faktisk bruge det, vi ved om ensvinklede trekanter, fordi hvis vi ser på den tegning, vi har lavet her, er der faktisk nogle retvinklede trekanter gemt ind i den her tegning. Der er dels vores oprindelige trekant her, jeg vil lige markere den i orange, den der går her, men der er også en anden trekant, og den anden trekant er den der går her. Så vi kan se, at der er to retvinklede trekanter i det billede, vi har her. Og vi ved også, at de, siden de er retvinklede, har 90 grader herude, og det er den samme vinkel V, der ligger herinde, at den vinkel, der ligger her, og den vinkel, der ligger her, vil være den samme, og derfor er de ensvinklede. Vi ved derfor, at vi kan finde en skaleringsfaktor imellem de to trekanter, sådan at deres sidelængder har et fast forhold imellem sig. Forstået på den her måde, at vi kan altså skrive den sidelængde, der er her, altså sidelængde 1, som en eller anden skaleringsfaktor, vi kalder for k, gange med cosinus til vinkel v her. Fordi det er i virkeligheden bare en skalering, der foregår. På samme måde kan vi skalere vores den her sidelængde op her, den der går parallelt med y-aksen. Det vil sige, at vi kan skrive tangens til vinkel v som en eller anden skaleringsfaktor, vi kalder for k, gange med sinus til vinkel v. Fordi det er det, der svarer til den sidelængde, henholdsvis her og her. Så nu hvor vi har stillet de her to ligninger op, kan vi faktisk finde skaleringsfaktoren k, for eksempel op i den første ligning. Vi isolerer k i det her tilfælde ved at dividere med cosinus til v på begge sider. Så vi finder k til at være 1 delt med cosinus til vinkel v. Hvis vi sætter det ind nede i den her formel, vi har her, kan vi altså finde tangens til vinkel v som 1 over cosinus til vinkel v gange sinus til vinkel v, eller sagt på en anden måde, sinus til vinkel v delt med cosinus til vinkel v.
Og det her er formentlig den definition, som der er rigtig mange af jer, der har set for tangens til vinkel v. Men nu kan I se, hvor det også kommer fra i forhold til enhedscirklen. Det kommer i virkeligheden af, at der er de her to ensvinklede trekanter, som der er skjult inde i enhedscirklen på den her måde.